1 og 2 og 1, 2, 3 nu. Tirstrup, de er bedst i både række og blæs. Vi springer og vi hopper, og vi har ikke lopper. Vi tager mange sejre, vi kan drikke bajer. Håber da, at Tirstrup vinder guld. Jeg synes også, vi skal give Tirstrup. Godt. Er det bedre? Mangler vi stadig nogle af jer løfte hånd, jer som ikke har en partner? Du har 2. Okay. Det skal lige sige til kameraet, at det er en ung jern. Sjældent har man set så meget talent samlet på et sted. Det sætter vi sammen. Så vi først går 4 på stedet, så går vi 4 tilbage, og 2 og 2 derude. Ja. Der er meget talent der, det er helt tydeligt. 2 frem i bussen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2. Kom nu, På jeres pladser. Færdige. Go! Nej, nu tager den så fast i munden på mig igen. Okay, Jenny, du har Du har til det der. Kom nu her, mand. Kom så med her. Lige Tirstrup efterskole matchen mellem syd og nord. Det bliver en spændende kamp med masser af udfordringer. Skøn jer.
Ja. Vi kører nu. Vi får nogen på banen. Skralde derovre. Så nu kommer spillerne. Jeg er fan, eller hvad? Ja, her har vi, det var så Hold Nord, vi så her. En spændende kamp med masser af udfordringer, og vi kører direkte. Hvis min mor kommer og siger, vi går til spidserøv. Her står vi så med 3 færdige fra... 3-0! Ja, og vi vil lige spørge dem om nogle spørgsmål. Ja. Hvordan tror I kampen vil ende? 3-0 vinder, man! 3. Hvad siger du? Helt sikkert. Den synes også. Hvad er jeres forventninger til kampen? Altså spillet. Selve spillet. Jamen, jeg tror altså, at det er en forrygende kamp. Jeg synes, spiller lidt norsk, men det skal nok gå. Forrygende kamp. Vi presser på, så vi vinder. Helt sikkert. Helt sikkert, ja. Skide godt. Jo, det var fra... Ja, godt så. Ja, det var slut herfra. Men hvis det går galt, ikke også? Hvis det går, vi bytter efter 5 minutter. Jamen, det finder vi ud af. Jamen, hallo, så bytter vi om til den, I ved. Den, I kender. Hallo, vi starter ikke sådan, som vi sagde. Hallo, vi starter. Vi starter, som vi sagde. Vi giver op på vores egen måde. Vi giver op, som vi vil. Nej, vi snakker lige. Bare lige en ting. Rasmus og mig, vi giver bolden op. Hvad sker der, din pastinak? Mini Møller og Mini Christensen. På tur ved Vesterhavet. Kameramand! Filmer du? Ja, selvfølgelig gør det. Hvad? Det var helt vildt sjovt at spille battle. Ja. Det er makrellen, som er symbolet på hold 3. Ja. Hvorfor lige det? Hvad? Hvorfor lige det? Fordi at makrel, det er et godt symbol på Vesterhavet. Og det skal vi huske det for. Det er kongemakrel. Ja, det er også en kongemakrel. Der bor på land. Hvorfor er du så... På slottet. Okay. Hvorfor er du så våd? Jeg er væltet i bølgerne ude i Vesterhavet. Går du hjem og får noget tørre tøj på? Det gør jeg også nu. Du film nu. Hvad? Film nu. Rasmus og Magnus, hvad skal lærerne gøre bedre for at vinde den her fodboldkamp? De skal spille med over kanterne, mand. Over fløjene. Der er ikke noget kantspillere, mand. Det er jo så dårligt. Det er skandal. Bredde. Skandal, og så skal... Prøv at se. Deres afleveringer, de er ikke præcis nok. Det må være det. Og så skal de fandme give mig under bolden noget mere. Han er genial, altså. Det er jo... Den mand, han burde være på landet. Skal de sende Eldrup op i feltet her til sidst, og så skal de spække med i hovedet på ham. Lange bolde til sidst for noget. Okay. Det er de lange bolde. Lange bolde. Og fløjene. Fløjene. Her til sidst. Okay.
Og det er godt opsnappet. Faktisk godt afsluttet. Oj! Oj! Hvor er det teknisk! Hvor er det teknisk! Fik du? Hvor var det godt? Oj! Oj, hvor er det teknisk! Gå lige med hånden. Det er godt ud, det gør. Spillerne fra eleverne. Hvordan vil du beskrive de sidste minutter af den her fodboldkamp? Jamen, det er selvfølgelig altid træls at tabe, og så på straffespark. Jamen, vi andre gjorde, hvad vi kunne, men altså... Jeg havde så Kasper Sommer, som skulle ramme Jensens fede lår. Altså lærerne lavede et godt mål til 2-2. Det var rigtig flot, det skal de have, men jeg synes fandme ikke, det var helt fortjent. Jeg fik det sgu da så. Jeg er lidt sur på Kasper Sommer. Du er skuffet. Jeg er meget skuffet. Tak for interviewet. Quick it out! Det er overhovedet ikke morsomt. Come on now, boys! Get on the floor! Jeg tror, jeg tager 15. Ja, det er lige. Jeg får bare lige så 300 kroner. Alle faldet ned. Ja. Nej, stikker det i bukser på mig. Nej, der er fucking blås i dagen ude på den der klemme bus der. Så kan vi altid blive kørt hjem igen. Så skal vi bare dø.